Det var blevet tid til at sælge min Michelli for at skaffe en smule penge på en hurtig måde. Så jeg havde snakket med en person ved navn Anders, som ville se på bilen til sin brugvognsforhandler. Men inden det, så skulle bilen altså lige laves i stand, da den var godt brugt. Nej, du skal ikke køre mig ned. Det gør jeg sgu heller ikke, Barbara. Ja, den er fint, den her. Det der dyres, det er sgu bremserne, og så engine, den er, det er ikke så galt, synes jeg faktisk. Okay, hvad koster den sådan cirka? Ja, men engine, det er 14.000. Så det er ikke fordi, det er så galt. You only want to change your oil. Jamen, hvad er... fix your car. Det må du gerne. Altså, hvor meget er det galt med den? Not that much. Nå, okay. Ja, en gammel sag, den går hurtigt i stykker. Det, vi bruger jo masser af reservedele, og så jeg skal jo nødløbe tørre, fordi så kommer Max og siger, jeg skal lave en bil, så må jeg sige, tja, der er ingen reservedel, altså. Det er lidt noget lort, du. Ja, det er det sat med. Men hvad var det der med et, noget turbo og sådan noget? Hvad koster det? Jeg kan lige se det på min telefon. Nej, har jeg ikke installeret turbo i din bil? Nå, jo, men bare sådan... Det er virkelig. 13. Det okay. 15.000. I can make it 20.000. Det behøver du sgu ikke, mand. Okay. Det er sjovt, er det det samme til alle biler, altså samme pris? Ja, jeg har superbilerne, der stiger det sgu nok en lille smule. Og det tænker jeg nok. Hvad det hedder... jeg tror også, det der nitrosflasker, det er begyndt at virke. Det lyder da spændende. Ja. Sean, han siger, at den gang fik den til at køre fra 200 til 285 i hans bowler. Ja, det var svældig fast. Og det mig lige... som typen, der godt kan lide lidt nosser. Ja, jeg tror da vist lige, jeg skal spørge sammen. Ja, det er jo kun flaskerne, de koster 1200 stykket. Og de holder 8-10 sekunder, og du kan fyre maseren i små portioner. Jamen det? Hvis du har lyst, men du får selvfølgelig fuld effekt. Er du klart, hvis du holder den i bunden på en gang. Okay, nu ved jeg ikke, om det hvad det er, du snakker om. Det er de der flasker, eller om du snakker om noget andet der. Altså ikke dine nosser, altså det er dem, du sætter i bilen. Jamen det er bare den måde, du siger det på. Du kan få det til at komme i små portioner, og så kan bare trykke den i bunden og sådan noget. Ved du hvad, Max, det er så langt i siden, at jeg har gjort det, så jeg bliver sgu nødt til at sende det første skud i gulvet. Eller så ryger knoppen af. Gør den det? Ja. Høj, den er ikke god. Nej, den er ikke. Hvad med dig? Er du en ladies man? Det kan du fandme tro, jeg er. Så du får smidt omkring dig med din arvemasse? Ej, ikke rigtigt. Eller hvad er det, din genmasse hedder det vel? Ikke rigtigt, det er mest den der rundetrunde. Er det ikke rundetrunde? Så er det den forkerte, jeg er gået ind til. Nå, er der også en trunde? Ja, det skulle jeg da have vidst. Jeg synes nok, hun så lidt anderledes ud, end Hans Mikkel, han har snakket om. Ja, og hun havde skæg og snakket med en meget dyb stemme. Ej, dog ikke. Men hun er også dernede, hende der. Og that's Frank. Oh ja, fy. That's Jamil's boyfriend. Det er sgu lige til at få Mario i dag. I'm gonna kill you. Oh ja, yeah. It was just a joke. Please don't kill me. Hej, Martina. Hej. Skønne mand. Er du kommet på cykel? Nej, hvorfor skulle jeg det? Der står sgu da en gul cykel derude, gør det ikke? That's mine. Nå, er det din, Jamil? I got all my weed in that. Det er det, der er ingen, der finder ud af. En skrigende Google cykel, den går da ikke indeholde weed. No. Jeg har faktisk en plan, hvis jeg engang skal røve bank, ikke? Så tager jeg cykel, så tager jeg en cykel med ind, og så skruer jeg sadelpinden af. Og så hælder jeg alle smykker og sådan noget, eller juvelbutikken, så hælder jeg smykkerne ned i stedet. Det er sgu da en god idé. Og så skruer jeg sadelpinden på igen, og så... Ja, det skal du satme huske. Ja, og så... Ja, eller så... Og så lader den bare stå et eller andet sted. Og så... Hvad det hedder... Så hvis de fanger mig, så siger jeg, ja, men jeg var bare derinde for sjov, og så når jeg bliver løsladt igen, så går jeg hen og tager min cykel, og så er den fyldt med juveler. Det er fandme en god idé, du. Hallo? Ja, goddag, her. Ja, goddag. Det var da bare lige, jeg skulle høre, hvordan deadline så ud, sådan tidsmæssigt. Ja, men det er fordi, du ved, nu holder jeg lige nede i mekanikeren og får bilen lavt der, så den er tip-top. Nå for fanden. Og så ved du, at ham der er Barbara, hvis du kender ham, han snakker i helvedes det. Nå, ham myten. Ja. Bare sig til ham, at der er en, der siger, at han er en myte, så bare strukker du ved, hvad. Jamen, han bliver så sur, når man siger det til ham. Ja, men bare sig, at det er mig, der har sagt det. Okay, det vil jeg gøre, om vi er. Kør så hurtigt, jeg kender du. Ja, ja, det er jo. Yes, hey. Du er jo just won the bill. Ja, det lader du bare få den. I siger det, hvis han skambyder dig, så kan det være, at jeg er også interesseret. Jeg kommer også til at købe lidt biler og sådan noget. Gør du det?
Ja, det tænker jeg lidt. Du må også godt se, hvis han nu siger, at han vil give 30.000 for den, så siger du bare, myten byder 10.000 oveni, bare lige for at give ham en lesson. Ja, okay, det vil jeg gøre. They go past me, I see the last me that ever will be. That got me asking if living this lightly has that been the right thing, or should I been a little bit more focused on the place that my feet needed to go. And as they go past me, hey hey. Goddag. Er det den her? Ja, det er den der. Hvad er nyprisen for sådan en Michelli her? Nyprisen, det er 95. 1000? Ja, det er det. Altså, du ved godt, jeg ligger i cirka 50%, når jeg køber dem, ikke? Gør du det? Ja, det gør jeg. Jamen, har du set fældene? Ja, men det tror jeg sgu ikke, at jeg kan sælge til en kunde og bilen på. Det er mere det. Altså, der okay. Skal også være en mening med at købe bilerne af mig, jo. Ja, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Ja. 95, så er det. Ja, så er vi der, det. Ja. Jeg kan tilbyde 52 for den. Ja, altså jeg snakkede med ham der, Barber, så sagde han, jeg sagde det der med myten. Ja. Ham. Så sagde han, hvis det er, at du skal sælge din bil, så kan du bare sige til ham, at myten giver 10.000 mere. Okay. Jamen, så synes jeg da, at du skal sige til ham, at du gerne vil sælge den for 62. Ja, jeg tænker altså, prisen der, du ved, det eneste jeg sådan set har brugt penge på udover det, det er, vi har fået den repareret og så lige i fælge. Ja. Ja. Men jeg ligger sgu de der 53 måske, ikke? Så der var 52. Ja, okay, okay. Hvad så med 55? Ja, jeg kan fortælle dig allerede nu, at den har 2 cylinder for lidt, som minimum der. Har det? Ja, det har den der. Ja, men altså 55, det kan jeg sgu gå med til. Det kan jeg godt gå med til. Jamen, skal vi så ikke bare gå det? Jo, det kan vi sagtens. Har du nogle kontaktoplysninger, du lige kan... Send den til mig herover. Ja. Ja, jeg er lige tilbage om 2 sekunder. Åh, har du en nøgle egentlig? Ja, ja. Jeg kan lige få lov til at låne den her. Nå, står du heroppe og ser godt ud? Ja. Yeah. Se om hans arbejde, hvad fanden der foregår, og hvordan det fungerer. Åh, ja, okay. Åh, du har sat den ud, kan jeg se. Ja, jeg skal lige registrere den, inden jeg kan få lov til at sende penge for den. Yes. Og ellers er der sgu en revisor, der bliver sur, tror jeg. Den er overført til dig nu, eller hvad? Ja. Og det er perfekt. Den bliver så afleveret til den, der kommer og kører den, ikke? Ja, ja, selvfølgelig. Den bliver ikke registreret til vores virksomhed, jo, kan man sige. Så, men når der kommer en kunde, så bliver der lavet nogle salgspapirer på den, hvad hedder det, og så bliver den direkte omregistreret til dem, jo. Jamen, det er jo perfekt. Ja. Det lyder, som om du har styr på det. Jeg er ved at spare lidt sammen til en lejlighed der. En lejlighed? Ja. Det bliver sgu lidt koste at få sådan en. Nej, det ved jeg heller ikke. Jeg kunne godt tænke mig at komme ned der til Burgershot. Få en lejlighed deromkring. Det er jo der, jeg arbejder. Nå. Og tak for købet, salget, eller hvad man siger. Ja, selv tak for handlen. Åh, den er fed, mand. Ja, er den ikke sej? Den er fucking fed. Ja, den er rigtig gangster. What, mand? Ja, så er rigtig sej, ikke? Det er sgu... Det er sgu en tank. Ja. Og det er jeg så glad for, at du kunne hente mig. Ja, selvfølgelig, min ven. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke lige fik telefonen med det samme, men altså... Vi var lige inde ved Benny og få den gejle og sådan noget. Jeg var lige sammen med Rob. Og nå, ja, jamen det var det, jeg tænkte, og så... Og så kunne jeg lige prøve at skrive. Ja. Jeg troede måske, at du bare blev hentet, fordi det var noget tid siden, men altså... Jamen, det var jeg sgu ikke. Altså, jeg har solgt en bil til ham her, pokvognsforhandleren herinde. Og så er jeg løbet hele vejen derhen, og så har jeg kraftedeme fået ondt i knæene. Så kan jeg da godt forstå. Var du på vej til at løbe hele vejen tilbage til byen? Ja, hvis ikke der var andre muligheder. Ja, så kan jeg godt forstå, at du fortrød så. Ja. Ja, er altså ikke særlig nemt at leve med de her bukser. Men altså, der er ikke så mange rigtige kromfælge. Det var svært at finde. Så jeg fandt nogen, der var lidt krom på, og så selv lige få den sådan metallakerede resten. Den er så cool, mand.
Ja. Rob var også god til at hjælpe med at finde ud af, hvad det skulle være. Men bliver jeg sgu helt bange for dig, når du kommer kørende i den her? Ja, det er også en rigtig tank. Hvor skal du hen egentlig? Jeg har godt tænkt mig hen til garagen der, hen ved Kanane. Ja. Altså ikke den om bagved, men den hen ved den gamle retssal der. Ja, okay, selv tager vi. Og den kører sig alligevel over 200, uden den er tunet. Den er sgu vild, mand. Skal du have den tunet? Ja, det tænker jeg. Jeg bare bruge nogle penge på den, der er rigtig sej. Den er fucking sej, mand. Ja. Nå, men nu er der i hvert fald råd til en lejlighed. Og det er lækkert. Skal bare fat i den der myte der. Altså, Dennis Montana. Ja, det er rigtigt. Jeg synes, det er sjovt, at folk kan godt lide at kalde hinanden myter. Ja. Fordi... Det er fordi, man ikke ser dem. Ja, ja, så det er rigtigt. Så der er ingen, der tror på det. Var det her? Ja, lige præcis. Super. Tak for det. Ja, selv tak, min ven. Vi snakkes. Det gør vi, og tillykke med bilen, du. Ja, tak. Vi ses. Det gør vi. Hej, hej. Hej. Ja, nu er der råd til lejligheden. Så venter vi bare på, at der kommer styr på det. Boxes are defeating. Purpose always fleeting. I pose questions to the ceiling like an answer gonna come. Truth is too revealing. Life is easier concealing. All emotions to the star on your heart going numb. I shouldn't be in drive more. I just wanna feel alive more. I feel hurt all the time, boy. I can't see straight. I've been running on the...